조종. Vi er lige skubbet i. I really wish to every God that you were innocent. I'm happy and I'm proud that I can still call you my friend. I hope you read the letters and the magazines I send. You got your head up, but I don't have my hopes high. I know that you're a good man, and that's what brings a tear to my eye. I'm like, oh, oh, oh. I hope you know you're not alone in that. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Det første, måske lægger mærke til, når I åbner den, er geværet, men så er det manualen. Og her i manualen er det første ting, I vil se, det er regler. Det er bare nogle basisregler. Og derefter så kommer bare noget introduktion om, hvordan man bruger geværet. Og det er lavet ud af fiberplast her og her, og metalkrop her. Og her der er den låst, safe, her er den semi, og her er den fuldautomatisk. Så, og nu prøver vi med fuldauto. Man skal lige huske at dreje på den her en gang imellem. Så det var det. Jeg er glad for, at I vil se min video. One, a two, a one, two, three, four. Og så lidt bas. Og hele orkestret. Goddag, kære mor. Ja, det siger jeg. Jeg har været til julefrokost. Hos hvem? Hos Mette og Kim. Hvem er der mere så? Hele familien Christensen. Nå, hvor dejligt. Ja. Well, I'm on the Downeaster Alexa, and I'm cruising through Block Island Sound. I have charted a course to the vineyard, but tonight. Danmark. Det er en Garmin
snæver, Josef. Speedometer i så 65, han kører igennem indre by. Asfalten er våd, han spænder sig forholdsvis ny. Et Rolex-ur bevidner om en sund økonomi. Han dufter som man skal, han sover ret tilbage med gelé. Han er en god mand, typen de fleste kan lide. Men når han får sin penge fra, er det de færreste der ved. Det er det hurtige liv, livet i overhalingsbanen. Der hvor folk kommer og går, der hvor man selv ser hinanden. Der hvor de allerstørste drømme bliver til virkelighed. Der hvor nogen når skyerne, og andre falder ned. Der hvor han mistede fodfæstet og kom ud i noget rod. Der hvor han havlede i spil, som han aldrig helt forstod. Gaderne bliver mindre nu, han skruer for sin yndlingssang. Halvtøm flaske vodka, han har siddet ved siden af ham. Et ekstra tryk på speederen, han ser ikke for godt ud. En tår triller ned af venstre kind i takt med regnen på hans rod. Alt for høj promille i blodet, alt for mange tanker i hovedet. Rødt lys, han ser ikke noget. Bremsen i bunden, filmen knækker. Han lukker øjnene, ved hvor det ender. Hør et brag, og lyset forsvinder. Nu. Hej, jeg hedder Jakob, og i dag vil jeg vise jer, hvor stærk kanin her is er på Hellebæk, floden i Hellebæk. Stop for video.
Jeg synes, det er her, okay.